Hej alle sammen og hjertelig velkommen til Vi sidder herinde på Freakville OP Prison Og det er episode 3 Og vi er her ved den her kæmpe isdragen her Men nu skal vi se noget vildt noget Prøv at se her Det resetter lige om lidt 1 minut og 8 sekunder Prøv at se her Så bliver hele den her mine her Den bliver reset Og så skal vi bare ud og mine Og så skal vi prøve at se om vi kan finde de der øh, Kister der jeg skal være Kan jeg tage min kit Kan jeg tage okay, jeg kan lige tage kit legend For jeg tror faktisk vi får brug for sådan en økse her Øh, uh, hvis jeg smækker lige den her der sådan der Jeg ved ikke om vi skal åbne kisten Med... Oh shit, der var lige en der spammer. Ej lad være med at give jer selv uh, screenshots ligesom ham Eller nej, ikke screenshots, uh, shoutouts, det er lidt noget andet Men, uh, jeg tror vi skal bruge en økse enten til at smadre kisten, eller skal bare trykke på den, okay? Øh, uh, ligesom som om vi skal åbne den Men nu skal vi også pickaxe klar Vi går efter at få det her område lige her Og så håbe på at der er noget Uh, jeg prøver bare sådan, det sådan fuldkommen gå op med mine. Men uh, lad os se. Måske er der nogen, der kan mine, uh, mine sig frem til en kiste, og så kan vi nå åbne den før dem. Det kan også være et uh, smart trick. Lad os se. 8 sekunder. Uh, skal jeg den ikke uh, reset nu? Altså i hvert fald lige um, nu. Ja, der. Ja. Ja, men fik vi den, eller hvad? Nej. Han, han. Han åbnede den før os. Ej, man skal smadre dem. Det er derfor. Hold op, det er troll. Den spawner her i overfladen. Okay, jeg kan mærke det. Lækker en lille smule. Jeg har lidt lavet FPS, før, <laughs> 40 FPS lige nu. Um, det er sgu ikke så godt for min computer det her. Okay, jeg op her. okay, jeg tror, jeg tror det var det. Ja, det var det. Uh, ej, hvor var det tæt på? Der, den var lige her, lige her. Lige her, der var den Og så tager jeg min pickaxe, Og så begynder jeg at smadre den Men ham den Han har sikkert haft sin økse Og så var Puff Så fik han den Ja Tillykke Hvem fik ellers en øh. Kan vi se om der er nogen der fik en Lucky chest øh. GPT står en her Thomasus Okay, nice, han fik også en Hvor lang tid er der til en vision nu? Hold op, der er lang tid Hvad med den her mini GP eller sådan noget? Okay, 180 minutter Der er alligevel uh, 3 timer til Ej, det det ikke Lad os prøve at se her uh, Lad os hoppe til spawn For så kan vi lige fyre nogle keys af Nogle crates af her Altså, så tager vi uh, To gem keys. Og hvad skal vi så? Uh, dem her Dem tager vi altså lige uh, 8 af vi skal altså bare, bare gamle, bare gamle. Det er 10, øh, hvad hedder det, keys, vi åbner i alt. Okay, vi starter ud med to gem -key. Hvad er det, vi kan vinde her? Vi kan vinde en masse mærkelige uh, tools. Okay, ding og ding. Hvad er det her? Super plus plus pickaxe. Sådan. Og super plus plus hjelm. Ej, hvor fedt. Og så, vi har også en super plus plus pickaxe her for vores kit og okay, det, det, synes jeg er rigtig fedt. Fordi hjemme skal vi også lave, jeg tror, hvis vi får taget vores kits en masse gange, så fylder jeg også min energy stop op, og min inventory op og så videre. Og så på en stream, så tænker jeg, at ligesom, jeg kan flyve op i luften her, og så står I alle sammen dernede, og så dropper jeg sådan det hele. Og så får I bare, nogle af jer, I får bare en masse ting og så videre. Men uh, der, man kan også risikere, at man ikke får en eneste ting, hvis man er rigtig uheldig. Men altså, ja, vi skal have en masse money så Vi ser 1, og 2, og 3, og 4 og 5 og 6 og 7 og 8 og 9 og Sådan der. Vi fik. Okay, vi fik masser af money. Så jeg skal vi se, hvor mange penge har vi ude siden. Hvis den lige opdaterer sig altså i bal. Okay, 2,5 milliarder, Vi fik næsten en hel milliard mere. Okay, nu mangler vi faktisk kun 10 milliarder. Øhm, for hvad hedder det kunne få. Øh, jeg ja, nu skal jeg tænke mig, hvad jeg skal sige. Jo, øh, explosion, explosion. Det er det. Det var det, det hedder. Hvad er det her? Øh, øh kills i denne uge. Jeg sagde 19 kills, 13 kills, 13 kills, 12 kills, 10 kills. Øh, uh, guys, jeg tror, ved der vi skal altså have de her steder her. Det er uh, 19 kills, det kan vi godt slå. Det tror jeg godt. Vi skal have 20 kills. Det, det, jo, ved der 20 kills, det tror jeg godt, vi kan. Jeg sagde, er der nogen, af vi pvp? Hvis vi tager a chest Lige smækker alt det her ind Øh, uh, se hvad kan vi tage Hvad kan vi tage kids Kid, mad chemist Øh, uh, kit Titan, kan vi det? Nej, 3 tre dage Hvad kan vi tage kid Øh, uh, freak uh, hvad mere kan vi tage Okay, vi har ikke vores kid Titan Og det er ellers det, hvor vi får uh, jeg skal se a chest ind Nej, jeg skal ikke gå ud af a chest og så um, Det er ellers Kid titan, hvor vi får alle de her Alt det her armor her, som vi skal bruge til pvp Hmm Øv, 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 Nå, vi tager lige vores super plus plus pickaxe, ikke? Sådan noget, vi ser, hvor mange har vi her uh, super plus plus, super plus plus, så en super plus og en super pickaxe Hey, ham er han kan lige få en super pickaxe, er I klar? Buff Ej, fik ham der maxen. Han er jo legend. Han kan jo tage legend. Ej, han kan få sådan en super plus plus pickaxe selv. Det her, det var bare en super, super pickaxe. Nå, men lad os se. Warp. Hvad skal vi prøve at tage hen til? Vi er ved Warp K. Og det er stadigvæk den sand min. Og jeg har ikke tænkt mig at ranke op endnu. For vi skal have. Vi skal, vi skal have. Øh, jeg skal til den her eksplosionshakke. For så, så kan vi begynde at gå i prestige. Altså prestige. Nu skal vi vise jer noget. Prestige, det er når man har ranket op til alle de her ting her, hele vejen igennem set Og når man er i set, og man så ranker op, så kan man gå i Prestige 1 øhm, det er jeg ret sikker på Og så når man er gået i Prestige 1, så starter man ligesom forfra, og så skal man kæmpe sig hele vejen op igen fra A og så Øhm, men man har vist stadigvæk sin ting, øh, hvis man fik har en eksplosionshakke, så har man stadigvæk den Og så øh, kan man skynde sig op igen, øh, eller ikke skynde sig, fordi noget af det tager lang tid men Lad os lige se her Øh... Drop Party, ser det stadigvæk ud som det gør? Det gør det, Skam Jeg ved ikke, der er ikke sådan... Øh, hvad hedder det sådan... Øh, kan man se et sted? Står der noget? Hvornår der kommer Drop Party? Nej, ved du hvad? Hvis vi skal, øh, hvad hedder det, drop de her ting Så kan vi jo tage hen til Warp øh, Drop Party her, eller Warp DP Er det Warp DP? Det tror jeg øh, Nej, Drop Party, eller kan vi Warp DP? Jo, det her er Warp DP Og vi hey, hvad står der herovre? Kun for admins Hvad er der herude? Hmm Mystisk, hvad er der derude? Hvad gemmer adminsne? Kan kan <laughs> okay vi kan lige fornemme øh, Det er en helt flad verden herude på den anden side Kan vi lige gemme de noget herude? Nej det gør de ikke Okay lad os se ud op. Wop, wop, wop. Øh, se, hvor mange procent moral blok er der inde her? Der er 20% og 15% diamant og se... Man kan faktisk... Pink Stain Clay... LOL! Jeg har ikke lagt mærke til, at der er det her Pink Clay her. All. Ej, hvor sjovt. Selv... Ej, jeg mangler mange et L i selv. Sådan der. Okay, lad os lige prøve at se. Warp. Hvad har vi her? Warp, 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 war. Freak. Okay, der kan vi få Solsagen. Medoner og alt muligt. Der kan få alt muligt sjove ting. det skal sgu ikke. Det er ikke lige den bedste. Mine fedt også. Sten i, men altså, der er diamanter guld og alt det her. Halløj her. Man skal bare sådan mine uden det bare løber rundt ligesom mig. Øh, men hvis man får Explosion og man er i Free så kan man du ved, bare min den her, og så får du alle de der blocks udenom også melon og Soul Sanden Så det er egentlig en smart nok måde at få melon på. Øh, hvis man har brug for mad eller noget. Øh, men ellers så kan man vist også skrive Slash eat som øh, Freegrink. Det er jeg ret sikker på. Jeg skal lige se her. Hvad er det her? Nej, keys. Vi skal ikke til warp keys. Vi skal til warp. Hvor er den? der? legend. Lad os se. Øh, først for at køre, skal du gå ud af de godt mod. Okay, det skal vi lige godt deaktiveret. Okay. Lad os se. Så er det bare at kører. køer. Skal vi lige have noget lyd på, så vi kan høre, at de der køer bliver dræbt? Oh, det var ikke meget højere. Sådan er. Nu kan vi høre det. Okay, vi kan jo ved du, vi skal næsten have fuldt læder-armor Og så skal vi farve det sådan i alle mulige farver, så det bliver sådan noget disco-armor Det kunne sgu da være meget nice Øh, uh, lad os se her Men jeg ved sgu ikke lige, så skal vi kunne få alle mulige uh, farver Og oh ja, vent Hold, oh, i kan jo bare flyve sådan her Næææææ Øh, uh, uh, ikke, vi får ikke så meget læder, synes jeg Vent, var det lige en kanin, jeg så herovre? Øh, uh, det ved jeg ikke, jeg synes det er mærkeligt. Nej, det var det nok ikke. Der kan jo ikke komme kaniner her. Kun køer. Øh, uh, lad os se. Kan vi lige dræbe den der? Nå, det er fordi jeg har autosell. Autosell. Den er deaktiveret. Det er derfor jeg kun havde 9. Ah. okay, vi dræber lige hun en masse køer. Sådan der. Okay, nu har vi masser. Okay, lad os prøve at skrive PH. Nej, det var øh, plot, plot me. Nej, bare plot home. Det var sådan en plot home. Ja, sådan der. Okay, lad os se her. Øh, lad os se. Så laver vi chestplate. Sådan. Vi laver bukser Sådan. Så laver vi også lige nogle sko. Og vi skal lige lave dem rigtigt. Og så en hjelm. Øh, sådan der. Vi <laughs> skal lige lave en hjelm rigtigt. Jeg kan vi så skrive slash shop. Og så kan vi købe nogle blomster. Saplings. Øh, uh, nej, nah, altså mad. Er der noget mad, der kan farve? Nej, nah, nej, nah, det er der ikke. Potion ting. Åh, oh, hvad er der er, vi kan lave potions. Nå ja. Så når vi skal gå i pvp, så kan vi få potions. Og i den her crap her, der kan vi få bone meal. Og oh, insect. Okay, lad os se. Vi skal have lidt bone meal. Hvor meget skal vi have? Vi skal have 10. Gå tilbage. Øh, uh, se. Og så skal vi også lige have noget af det her. Okay Nu har vi vores Okay hvordan, hvis vi skal lige overveje vores outfit her Vi har bukser Okay sådan jeg skal se hvad, hvad farver skal de forskellige ting være? Um, jeg tænker en hvid hjelm Helt sikkert en hvid hjelm um, Skal man så mm -hmm. Ja i hvert fald sko sorte sko Det vil være godt Og sort bukser Ja skulle vi så også gå sort? Øhm, hvad hedder det? Chestplate Jeg skal se, hvis vi laver sort chestplate men Vi kan også lige prøve at lave en hvid en Hvordan vil det se ud? Fordi så kan vi ligne lidt et, et jakkesæt jeg ved ikke? Why not? Øhm Sådan her Eller Sådan her Og Jeg tror, jeg tror vi kører sådan her med sort chestplate Okay, jeg skal lige prøve at gå til spawn Og vi kan lige det her Vent, hey! Jeg så lige en herover. Men vil han have bøf? Og den her Men så super Det er monkey monkey Det er monkey monkey Se Whoopty Og oh. Sådan der Jeg ved ikke har vi en gave til ham? Han kan få Okay hey. Vi er gavmild i dag Vi er rigtig gavmilde Sådan der Så hey monkey Hvad helst du gøre? Så skal du ryste på hovedet sådan her Gør sådan her Kan I se? Kan I se hans hoved? Kan I se? Okay. Så monkey skal du jo ryste på hovedet? Sådan nik Ja du skal nikke Ja, det er fint det der. Men øh, Nick. Ja, ja, lige præcis. Du vil godt have lavet jord. Og så, så, så ja, det. han <laughs> er glad for sit stykke Du, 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 skal ikke til at, du skal ikke prøve at smide det. Du skal beholde det. Okay, vi skal altså lige have Monkey Monkey, men her. Han, øh, han, han skal have en hjelm. Øh, jeg skal se sådan. Nej, det har han allerede. Jeg skal se bukser og sko. Okay. Monkey Monkey, men du skal lige vente. Jeg skal se. Han har hvid chestplate. Så skal han også have hvide sko og hvide bukser. Og så skal han have en sort hjelm. For så har han det sådan det modsatte også. Okay, mange, mange mænd. Her, her, her. Så ba nej, nej bedre, better, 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 Monkey, hello. What? Hvad laver han? Ja, Eller lægger han er bare lidt ved mig? Så, øh, uh, Monkey. Jeg ser Ja da, prøv at se vores tøj, det er sådan, øh, hvad skal man sige, vores outfits passer godt til hinanden. Men venner guys, jeg vil runde den her episode af nu. Den har været rigtig sjov at optage, og Monkey, Monkey man, han blev også glad for sit tøj. Og næste gang i det der GP, der skal vi nok vinde jackpotten. Det lover jeg. Men vi ses så sammen. Hej hej.